Og en anden, det er specielt dine klienter, der... Jeg ved ikke, hvad du gør, men de bliver gravide helt væk. Altså, man kan sige, at hvis det gør dem lidt trygge, at jeg har børn, så... Så har jeg børn. Så du har ikke nogen børn? Nej. Er det lykke, Eskander? Har du lige op, så vi kan prøve? Nej. Fint. Kender du mig? Jeg kan blive der, eller ikke? Jeg har været 5-6 cykluser. Altså, et halvt år til at blive gravid i? Jeg har nok bare ikke lige forestillet mig, men ja, min deadline ville være så tidligt. Altså, så er det jo godt, at vi omringer os selv, ikke? Der er rigtig bare lille. Jeg havde ikke forestillet mig, at skulle have et barn alene. Det er også spændende, en far. En sød far. En flot far. Blot fys, far. Mathias! Så er han jo totalt the one that got away. Hvornår vil du gerne have børn egentlig? Det har jeg... Plejer man ikke lige at kysse først, inden man begynder at tale om børn? Det er jo ret vildt at spørge på første date, om man skal... Altså for mig er der slet ikke noget valg. Der er ingen tvivl. Så er han sød og klog og... Ja, ja. Han er helt vild med dig. Ja. Måske er der stolt. Jeg talte det hele 4 gange. Det er 200 år, ikke? Så, men nu er der ikke nogen tvivl. Nogen mister deres autorisation på grund af det her, og det skal fandme ikke være mig. Hvad, mor? Stresset, skat. Du lyder stresset. Nej. Er du sikker på, at du ikke er stresset? Nej, jeg er ikke stresset. Stakkels baby. Og bag en mor. Og nu, altså. Helt på gassen. At der må for helvede må være en mening med, at vi lige tilfældigt har stået ind i hinanden 2 gange. Verden må prøve at sige et eller andet til os, så tænker jeg. Hvad med dig? Hvad er så din store hemmelighed?